Jeg ser ikke bare et borgermøde, det er ikke bare borgerne, jeg vil have fat i. Jeg vil også have fat i de mennesker, der kunne forestille sig at arbejde på stedet. Og dermed bliver det jo ikke bare til et borgermøde, så vil det jo kun være dem, der bor i Hørsholm, som kom der, men også mennesker, som kunne tænke sig at arbejde der. Og derfor er ordet folkemøde så dækkende. Så kan jeg jo godt lide, ordet folkemøde. Det virker mere åbent. Det er ikke så borgermøder, det er altid om et eller andet meget stramt. En lokalplan eller noget af den stil. Det her, det er et folkemøde, det vil sige, masser af idéer må gerne sprudle ud af de mennesker, som skal komme der. Og det vil altså mennesker, som på et senere tidspunkt ser sig selv bo på Louisenlund, eller de ser sig selv arbejde der, eller de ser sig selv have pårørende der. Og det mener jeg i et folkemøde, det virker mere åbent, det virker mere bredt, det virker sådan, at vi kan være kreative.